Denne liste kunne fortsætte i uendelige, men vi vil takke alle, der har været involveret på den ene eller den anden måde i vores amatørkarriere, fra alle i Danmarks Sportsdanserforbund, ikke mindst Flynn Riis, OS, vores andet hjem, trænere, sponsorer, dansere og ikke mindst publikum. Vi glæder os til nye udfordringer og til en ny fase i vores dansekarriere, men inden det er alt vores fokus på de turneringer, vi har frem til nytår, ikke mindst VM i Latin i Østrig den 17. november, hvor vi vil gøre alt i vores magt for at opfylde vores drøm. Vi håber, at de næste generationer vil blive ved med at udvikle dansen med respekt for rødderne i latinamerikansk dans. I vores øjne er der ikke noget smukkere end to mennesker, der danser med hinanden til musik. Det var ordene fra Martino og Michelle. Og det er jo en stor beslutning i dansers danseliv. Men det er jo ikke slut endnu. Vi ønsker jer held og lykke til de næste mange store opgaver, der venter i regi for DS, ikke mindst til VM. Men det er jo ikke helt slut for jer endnu. Jeg ved, I har noget i godteposer til os. I har noget rigtig godt musik med, som I gerne vil vise, hvordan I fortolker det. Mine damer og herrer, det er jo rigtig dejligt at se, at I alle sammen står op. Så det var ellers det, jeg havde tænkt mig at bede om, hvis I ikke allerede stod op. Men nu står jeg jo op, og jeg synes, at det er bare så dejligt at udvise den respekt for et par, der i den grad har præget den latinamerikanske dans med deres mand-kvinde dans, den mest rytmiske fortolkning af dansen. Og alligevel, vi savner her på Dansk Grund som amatører, men vi kan så glæde os til at følge jer som professionelle i det nye år. Mine damer og herrer, Martino Sanbellato og Michelle Adilstrup. Si yo no te dijera todo esto, andando el tiempo, alguien te lo diría. No te puedo mentir a ti, hija mía. Mira mi corazón, lo llevas puesto.
for en fantastisk rundgang, vi alle sammen fik lov til at nyde her. Og Martine Michel, vi skal lige komme over til formanden for BS Bryggeri's, der med en buket vil ønske jer held og lykke til VM. Og samtidig takker jeg for at have været fantastiske ambassadører for Danmarks Sportslandsforbund igennem mange år. Mine damer og herrer, 5 danske mesterskaber er det blevet til. Tusind tak til Martine og Michel. Giv en hånd, mine damer og herrer. 5 danske mesterskaber. Suveræne vinder i aften. Jeg tror ikke, jeg kan huske nogensinde, at et dansk mesterskab er blevet afgjort med 35 1-taller ud af 35 mulige. Tillykke, og tak til Martine.